Hvem der byggede Hessel, og hvornår den blev bygget, ved vi ikke. Det kan have været under Valdemar Atterdags tid. Denne person, som vi ikke ved, hvem er, har bygget en gård her, hvor der har været store arealer omkring, og hvor man kunne have store flokke af stude, som ikke krævede så meget pasning, og Hessel har siden da fungeret som en studegård. Den 23. september 1391 bliver gården Hessel pansat for hungertrang for 100 mark lybsk. Det er Hvide Videsen og hans hustru Elisabeth, der pansætter gården til Peder Andersen Munk, der som Hvide Videsen sikkert også var ridder. Peder Andersen Munk har kun ejet Hessel i få år, inden han sælger gården til kongen Erik af Pommern, men om han nogensinde har været på Hessel er nok tvivlsomt, men han har haft gode folk til at bestyre den. I 1567 overgår Hessel til Jørgen Lykke, som efter mageskifte med kronen overtager Hessel. Han er godssamler og ejer mægtige områder med jord og ejendomme. Den 9. december 1702 brænder alle bygningerne her på Hessel, undtagen den store lade. Ilden den starter ved en tørreovn til malt, for man er ved at brygge øl. Hessel bliver bygget op igen med bindingsværk, men i dag er der kun lidt tilbage på stuehusets vestre side. Efter mange års omskiftelig tilværelse med mange ejere, som lader bygningerne passe sig selv, køber Jesper Lauridsen Elle Hessel i 1829. Han forstår at sætte tæring efter næring, og Hessel bliver efterhånden en rentabel gård. Omkring 130 år residerer Elle-slægten her på gården, inden den meget forfalden i 1967 bliver solgt til det daværende Nordjyllands Amt for at blive restaureret og indrettet til museum.